da vi havde muligheden for at deltage i det her netværk, så tænkte vi, at det var en god idé for at få sat noget struktur på og få sat nogle rammer op. Hvordan er det, vi kan arbejde med det? Hvordan er det, vi kan være bevidst om, hvordan vi arbejder med verdensmålene? Og hvordan kan vi sikre, at virksomheden også ligesom lever det? Det er jo godt for forretningen. Vi kan ikke undgå, at på et tidspunkt, at det bliver nogle krav fra vores kunder, at vi skal gøre det. Og så kan vi jo lige så godt være lidt på forkanten og bruge det i vores strategi. Vi håber på at få hjælp til at finde ud af, hvordan vi driver agendaen, men også hvordan vi får drevet det mindset, så det egentlig er mindsetet, der driver agendaen, i stedet for agendaen, der driver os. Hvordan har andre gjort? Hvad har for nogle udfordringer, de har haft? Så vi måske kan springe lidt lettere over der, hvor de andre har begået fejl. Det kan også være, at vi kan lære andre af de fejl, vi har begået, så de ikke behøver det. Så det er hele tiden med at bygge lag ovenpå og blive bedre.